til det var i går. Var det i går? Ja. Nej. Er I glemt som, eller hvad? Nej, jeg bor endnu den lille fine Facebook-profil, de har i Østerby. Jamen, det står jo lidt andet om katteløb, hvor der var løbet væk, og at man skulle havse og samle hundelort og hvad det skal. Andet står det. Jamen, så lad os da sætte vores ned. Ja, så har vi også en lille, ja. Fint. Ja. Og huset. Ja, jo. Jo. Det har vi helt jo. Ja. Det er rigtig kommet. Høj, hva'? Ja. Ja, vi er opdraget. Vi er opdraget, ja. Ja. Hold da op. Og lige fra det. Ja. Hold da op. Nå, de snakker, det kan jeg godt sige. Om dem, der er her. Tøse. Skål. Ja, skål. Vi gør bare som om vi er. Ja. De opdager vi. Nej. Ja, og jeg kan ikke fortælle lidt af verden. Har du gættet dig? Det kan jeg da. Det sker en af i Østerby. Det kan jeg sige det da. Det gør jeg. Ja, hvad sker der? Ja. Ja, jeg kan sige så meget, at vi i hvert fald ingen ulve har. Det er helt sikkert. Til gengæld så har vi vildsvin. Vildsvin? Det har vi. Ja. Så hvad har du højt da? Ja. Ja, nu har jeg ikke hørt så meget, men nu er det så kan jeg jo lige så godt fortælle det. Ja. Tænk, Jenna er frue i byen. Hun var ude og gå en aftenstur i den køn natur. Ja. Og lige pludselig det foran hende, så stod det en vildsvin. Ja. Hun blev over lidt bange der, det gør hun. Så ringede hun til en mand, og så kom han flugt og skødt. Sådan. Men, ja, de ville sådan set have fået det til at syge jo. Ja, det var godt, de fik det der. For det viste sig jo sådan set, at det vildsvin, det var faktisk ikke så vildt der. Nej, det var vist en af bybørns vildsvin. Ja. Det var godt der. Når det er en kunde, du har med det, så var der. Det ved jeg så ikke. Det ved jeg så ikke. Men man skal holde sig gode venner med naboer. Det skal man. Det skal man. Det skal man. Det var det jo en anden hjemme, der fundet ud af. Nej. Jeg har du højt da. Jamen, jeg hører navn. Men nu er jeg ved, så kan jeg lige så godt være. Altså, det var jo en flinke mand herude, der gerne ville hjælpe naboer med at lukke dyr i, nu var I by. Ja. Ja. Og så ved jeg jo ikke, hvordan det gik til. Men lige pludselig så var han låst inde i hundehuset. Så satte han det som sådan en anden Emil fra Lundberg. Ja, så tændte han jo. Er lidt skrig op der? Nej, det gør man ikke. Nej, det gør man ikke. Ja, altså efter hvad jeg har hørt, så måtte han foretage op til flere opkald, inden det var en venlig sjæl, der kom og låste ham ud. Men nu kom han. Ja. Og det sætter op til flere, gør det selv med en hel, det kan jeg godt sige. Ja. Det er godt med dem, du, det kan jeg godt sige det, ja. Det er ikke ret længe siden, der var det lige før, vi skulle have besøg af ambulance herude, fordi det var Jens der igen skulle. Ja, bare ved. Hvad har du nu, Peter? Ja, men jeg hører navn, men du kan jo lige så godt høre. Ja, altså. Se, han skulle jo op og tak, fordi det var noget galt. Ja. Og hvad gør man så, når man kun har en stig, der kan nå halvvejs? Så tager man 2 stiger og binder dem sammen. Ja, selvfølgelig. Ja, og op kommer han. Ja. Men så gik jeg stige fra han. Så satte han jo det. Og hvad gør man så? Ja, man skriger i hvert fald lidt op. Det gør man ikke. For tænk, hvis en nabo er kommet. Men nu var det jo så heldig, at han vidste, at det kun gik ned i køkkenet. Og han kunne morse. Så han morsede lige SOS. Og det gør han også op til flere gange. Ja, det skete jo ikke dybt. Ja, det sidste. Nej, der har han sådan det oppe i. Jeg har bare været hjemme længe. Så blev han jo enig med sig selv om, at han kunne lige så godt prøve at se, om han kunne komme ned i levnen. Så hang han det og dinglede lidt
i tagrenden ned, kom han der. Og ind til konen kom han, og så sagde han, jeg hørte du dig et af det banker til dig over Moses sprog, at du skulle komme og hjælpe mig. Så sagde hun, ja, jeg har da godt hørt, at det var noget, der bankede, men nu kan jeg jo ikke morsetegn. Ja, det. Din mand. Ja, nu er vi ved, så kan jeg lige så godt fortælle om den anden. Ja, det er også sådan, jeg tror, han er så klog. Ja, altså. Det var jo sådan, at de havde en fine kaningård, og midt i den, der stod det et træ. Ja, og det skulle partout pælles. Det skulle, og det skulle vende op. Og så siger jeg konen, at hvis et træ skal fældes, så skal kanin ud af kaninhus. Ja, fordi hvad kunne det ske? Det er jævnt det. Ja, og han tøs jo, det var noget værd, pjat, men kom med kanin. Og gudskelov for det, siger jeg, der var der. Ja, det der træ, det lavede jo lige ned i det der kaninhus. Men det skal I heldigvis ikke ret meget. Fordi når af fart, det blev taget heldigvis taget det ramte ham med mand lige sådan. Ja, så det gik ikke så galt. Det var godt, det skal ikke, når man kan lide. Ja, hvad? Ja, skal vi have en lille hjemme med? Skal vi ikke det? Ja, de bævler jo lidt med vand nu. Ja, det gør de. Er det de har fået en kloakæ, hvor her er bevaret, siger det bare du. Det var nok. Det er da en bævle. Jeg tror faktisk, de er kommet til at bytte rundt under en rør. Nå. Det tror jeg. Ja, det er det op til flere, der tror der. Ja, det var faktisk nogen. De fik springvand ind i badeværelset. Ja, det var så, hvad det var. Ja. Men det viste så, at det var muligvis var fra Visby. Ikke fra Visby. Ja. Og nogle andre navn, de fik vand helt ind i hus. Og det viste sig, at det måske var fra Daler. Fra Daler. Ole, skal vi have vand ind i hus, så skal det faktisk med vores eget. Skal vi? Det er skarpt. Ja, det er skarpt. Skal vi ikke lige score? Skål. Nej. Han kender vi da. Ja. Han kender jeg. Barn kender jeg ham. Jeg tøs, det er noget med, at jeg kan huske, at han vil bestemme, hvad jeg skal sige. Han vil også bestemme mig for noget tøj, jeg skal gå i. Ja. Jeg tror faktisk, han har prøvet at lave om min personlighed. Har jeg været gift med ham? Kan vi have en politiker? Nej, sidder igen. Han sidder der. Jeg laver dig. Du har fint tøj i dag. Det er da ham, det der sørg for det der udkigstårn her foran i havet. Så det vil vi også gerne have. Ja, det kunne vi godt tænke os. Men det har du jo nok ikke tid til med alle de busser, der kommer ud ved det. Det kommer mange busser i øjne. Det er noget med, at han ved en masse med blomster. Jeg ved så ikke med bil. Ja. Nej, det er da bestyres. Nej. Hvad så? Har I brugt for mange penge? Nej, husk det Silio. Ja. Og snaps? Ja. Det var godt. Og Østerbysang? Ja. Ja. Det mangler der navn her. Det er da dem, det er. Det er dem, det ikke kan gøre for os. Ja. De der to blonde. Ja. De er da godt hjem. Er de gone hjem? Det tror jeg, de er. Ej, altså. Ja, det var da nok heldigt, var, at du ikke skal slæbe hende med hjem i aften. Ja, det er da meget værre ved det. Få den vel også finde hjem. Ja, hvem er det? Og du tager jeg lige med ro. For du kan jo ikke engang finde hjem
hjælpe mig fra en nabo, hvis det er. Du har lige på knæ lidt, du. Jeg ved, hvor hun kører. Nå, Vi skal nok til hjem, hva'? skal vi hjem? Ja. Vi skal hjem og se barnebil. Ja, det skal vi. Det skal I så. Det er spændende. Men Mille, du har cyklet foran. De kører så vildt derude. Kører de så vildt? Ja, altså nu har vi jo heldigvis ingen lastbiler nede. Men til gengæld, så har de fundet den der gensporet vej, hvor de så kan lægge, hvem tør køre længst over midten.